tror jeg ramte ham igennem. Nå, du ramte med fra en gang. Grenade out! I'm throwing a flashbang. En midt på tæt. I'm throwing a grenade! Throwing a flashbang! I'm throwing a grenade! Flashbang! Highway. Den er Fireball. på B-side. 3 eller 2 A-side. Og en white box. I'm throwing a flashbang. Inside. Inside. Throwing smoke! Giv begge på side. Venstre. Activating the bomb. For helvede. Fummel. Vent og skud. Jeg tror ikke så begge samme sted. Frisa højt. LOL. LOL, du så I det? Lavt. Jeg kørte minus 81. Lækkert. Så du ramte op? Ace? Ja. Ham høj. Så du ham overhovedet? Ja. Så det er et lille klip der, og så skød jeg bare ikke i bænken nærmest. Fris, jeg skal lige bære min AK.